God eftermiddag og velkommen her i Dronningesalen i Den Sorte Diamant på Det Kongelige Bibliotek. Det er løgn, det er snyd, det er bedrag. I dag skal det handle om videnskabelig uredelighed med udgangspunkt i vores udstilling. Det er løgn, forskerfusk og forfalskninger. Mit navn er Uffe Poulsen, og jeg er en af folkene bag Students Only her på Det Kongelige Bibliotek, sponsoreret af Siemens. Det er sæsonens 4. eksklusive arrangement. I september holdt vi semesterstartsfest, inspireret af Søren Kierkegaards Forførerens dagbog. Vi har debatteret fremtidens grønne energiforsyning til arrangementet Ren Energi, Ren Forretning. Og vi har haft prominent politisk besøg til aftenen før det amerikanske valg, hvor vi havde besøg af 2 tidligere danske udenrigsminister. De næste 2 timer er der oplæg, interview, diskussion og endda en lille filmvisning undervejs. Men det vil vores moderator, videnskabsjournalist Annette K. Nielsen, fortælle mere om. Vi er velkommen til hende og vores 2 paneldeltagere, Det Kongelige Biblioteks direktør Erland Kolding Nielsen og udstillingsredaktør Jesper Dyring Jørgensen. God fornøjelse. Ja, velkommen. Som Uffe var inde på, så de næste par timer, så skal vi udforske fænomenet forskerfusk eller videnskabelig uredelighed, dokumentfalsk, datamanipulering, plagiat. Ja, man tør næsten sige, at kært barn har mange navne. For som man kan se på Det Kongelige Biblioteks udstilling, det er løgn, og det er jo en super udstilling, jeg kan anbefale, så foregår fusk, snyd og bedrag inden for alle videnskabelige discipliner, historie, litteratur, palæontologi, medicin, astronomi osv. Det er heller ikke et nyt fænomen, som det konstantinske gavebrev fra det tidlige middelalder viser, og konsekvenserne kan være store, ikke mindst at den generelle troværdighed til forskning lider et knæk. Videnskab nyder jo nemlig en privilegeret position i samfundet, og videnskabsfolk udtaler sig jo som eksperter med meget mere vægt end andre. Og hvis de bliver opfattet som en interessegruppe, der hver især gør, hvad de kan for at fremme karrieren, uanset hvad det koster, er det jo ganske ødelæggende for videnskaben og samfundets syn på det. Så man bliver nødt til at kunne stole på videnskaben. Og der er rigtig god grund til at tage den her problematik op netop nu, fordi at forskerfusk har været på dagsordenen det sidste års tid. De fleste har nok den hjemlige Milena Penkowa-sag i frisk erindring, men internationalt set har der også været fokus på fænomenet dubiøs omgang med data de sidste par år. Udstillingen har også noget fra en artikel fra Nature om, at det faktisk ser ud til, at det er i stigning inden for nogle fag. Aften vil forløbet, eller den her sene eftermiddag, at Erland Kolding Nielsen vil komme med et oplæg, og Jesper Dyring Jørgensen vil komme med et oplæg. Jeg vil interviewe, så ser vi filmen fra udstillingen, Hvem skrev Nueva Crónica y Buen Gobierno, som er en skøn film, som også er virkelig god at diskutere den her problematik ud fra. Så først og fremmest vil direktør for Det Kongelige Bibliotek og adjungeret professor ved Det Informationsvidenskabelige Akademi fortælle blandt andet om forskellige typer falsknerier. Foruden de alvorlige og kriminelle falsknerier er der også sådan noget som falsknerier som practical jokes. Så værsgo, Erland Kolding Nielsen. Mange tak, og hjertelig velkommen. Da jeg for 47 år siden i dette efterår startede mine historiestudier ved Københavns Universitet, hørte jeg for første gang i hjælpedisciplinen diplomatik under historiestudiet om det konstantinske gavebrev, som jeg vil karakterisere som, om ikke det største, så dog i hvert fald et af de allerstørste falsknerier, der nogensinde er begået i verdenshistorien. Jeg havde aldrig drømt om, at jeg skulle få det at se. Men da vi planlagde den her udstilling, så sagde jeg, at jeg vil have det med, om vi så skal til Frankrig eller Italien, for at finde originalen til falskneriet. Jeg kan komme tilbage til det. Men det viste sig, at Det Kongelige Bibliotek har faktisk en af originalerne til falskneriet, og I kan se den nede i udstillingen. Og så kan I også se, hvorfor jeg formulerer mig, som jeg gør. Det er en af de mest skæbnesvangre kildeforfalskninger, der nogensinde er begået, for den giver sig ud for at være et brev fra Konstantin den Store, som døde i 337 efter Kristus, til pave Sylvester den Første, hvori han overdrager ham
overhøjheden, også over den verdslige magt i Vesterlandet. Og på grundlag af det gavebrev, som det kaldes, så var det, at Karl den Store efter Romerrigets sammenbrud og folkevandringerne og nye etablering af nye riger, ikke mindst det karolingiske rige i Frankrig, lod sig krone til den første kejser efter Romerrigets fald i år 800 i Rom. Og derved cementerede han den opfattelse, som byggede på et falsum, at paven havde overhøjheden. Se, hvem afslørede nu dette falskneri? Ja, det gjorde en filolog ud fra kildekritiske synsvinkler i 1440 ved navn Lorenzo Valla, og senere kom andre kriterier til. Så man kunne altså, men først i det 15. århundrede kunne man afsløre dette gavebrev som et falskneri, efter det havde været stridens kerne i den vestlige storpolitik igennem 300-400 år. Men det er jo ikke bare historiske falsknerier, vi beskæftiger os med, og der er mange andre af dem, vi viser i udstillingen. Her i Uni-avisen fra marts i år, nummer 2, er der en artikel under overskriften "De huggede min øglefugl", hvor en københavnsk palæontolog og lektor emeritus ved Institut for Geografi og Geologi ser tilbage på sin karriere ved Københavns Universitet og går faktisk tæt på at sige, at nogle af hans kolleger, ikke mindst internationalt, har begået videnskabelig tyveri fra ham. Så det var, så at sige, fra den ene yderlighed til den anden. Men hvad skal vi nu forstå ved videnskabelige falsknerier? Ja, da jeg i sin tid fik ideen til det her, så havde vi ud over problemet, hvordan skulle vi visualisere det, selvfølgelig også det problem, hvad man skulle forstå ved det, hvordan man definerer dette. Og et er, at udvalget vedrørende videnskabelig uredelighed går nærmere ind på en af typerne, men der er faktisk andre typer. Så den definition, jeg vil komme her med, er både bredere og i visse henseender også lidt snævrere end udvalget. Det er nemlig ikke alle former for uredelighed, der omsættes i falsknerier, og det er ikke alle falsknerier, til trods for udstillingens titel, der er udtryk for kriminel videnskabelig uredelighed. Det, hvor udstillingen omfatter i hvert fald disse 3 hovedkategorier, der skulle være slået op bag ved mig. Ja. Den første, det er den onde version, det er de kriminelle. Videnskabelige falsknerier eller falsa, hvor formålet er at opnå faglige, videnskabelige, økonomiske eller karrieremæssige fordele for ophavsmanden. Det vil sige falsknerier eller falsa, flertal af falsum, som må karakteriseres som kriminelle i en eller flere henseender. Det kan være fabrikation af falske data. Det kan også, og det er det tit, som vi skal komme tilbage til, fabrikation af falske kilder. Poma-filmen vil vise sådan et moderne falskneri. Men det er ikke noget, der er, om man så må sige, samtidigt. Vi finder det langt tilbage. For eksempel inden for musikken har vi masser af falsknerier, hvor en komponist stjæler fra en anden, eller ligefrem komponerer stykker, som han giver ud for at være komponeret af en anden, for at det skal enten give indtægter, eller give ham større reputation, eller lignende. Det kan vi også komme tilbage til. Men når vi nu har konstateret dette, og jeg skal sige, at falsknerier, det er jo forbrydelser i den sammenhæng her, så er der altså også en type, jeg ikke vil kalde forbrydelser, som set ud fra mit synspunkt er ulige sjovere. Og det er faglige, eventuelt videnskabelige falsknerier, hvor formålet er at fubbe hinanden, at fubbe kolleger eller offentligheden, og hvor resultatet har et element af en practical joke over sig. I talrige af de store leksika, både konservationsleksika og fagleksika, er der i tidens løb blevet indsat falske artikler, og mange er hoppet på den. I første udgaves første oplag i 1980 af
det hidtil største musikleksikon, The New Grove Dictionary of Music and Musicians, er der 2 sådanne falske artikler. Vi har den ene med på udstillingen. Den anden er en artikel om fuldstændig, indtil da i hvert fald totalt ukendt italiensk komponist, der ikke eksisterer. Og tilsvarende så skrev den daværende professor ved Musikvidenskabelig Institut, Dr. Phil John Bergsakel, en artikel om den også totalt ukendte danske og nu genfundne danske komponist Esrom Hellerup. Han er senere blevet kult og har givet navn til både et berømt kor, Esrom Hellerup-koret, men artiklen var om en dansk komponist, som var gået i glemmebogen, som stammede fra det 19. århundrede, og den var fuldt videnskabelig med alle data, inklusive familierelationer og uddannelse osv., samt naturligvis litteraturliste og kildeliste. Hvor var arkivet? Ja, det befandt sig naturligvis på Det Kongelige Bibliotek. Vi havde ikke noget kendskab til det. Han lægger også interessante spor ud for dem, der ville kunne gennemskue sagen. Meningen var at fubbe sin gode ven og kollega, hovedredaktøren på leksikonet, i det han ville prøve, om nu peer review virkede. Om han kunne skrive sådan en artikel, og som ikke blev opdaget, før den stod trykt i bind 1. Det havde han aldrig regnet med. Venskabet med hovedredaktøren gik fløjten, men artiklen gik altså lige igennem. Og han havde blandt andet skrevet der, og I kan gå ned og se den i udstillingen, at Esrom Hellerup også var meget opmærksom på, hvad der skete i udlandet. Så han var den første, der uropførte Wagners opera Parsifal i Esbjerg-operaen i 1873. Hvis I ved noget om historie, så kan jeg sige, at Esbjerg blev grundlagt året før, og der skulle aldrig være en opera. Og Parsifal er skrevet senere. Så de kyndige, de kunne altså se det der, men redaktøren opdagede det ikke. Han troede på ham. Et andet eksempel, som ikke er med i udstillingen, det er min gamle kollega, den tidligere rigsarkivar Olaf Olsen, som ung student var hyret til at skrive artikler om kirker i Trap Danmarks 5. udgave. Det er det mægtige værk, der kom i 50'erne, og som gav brød på bordet for en mængde arkæologi- og historiestuderende i 50'erne, således også Olaf Olsen. Redaktøren hed Poul Engelstoft, og han var berygtet for sin strenghed, og så tænkte Olaf, at nu vil han prøve at se, om han kunne fubbe ham. Så han skrev en sætning ind i sin artikel om Sønder Hørning Kirke, og den står der den dag i dag. Han har afsløret det, fordi ingen har opdaget det, i et festskrift til en af hans senere kolleger, en lille artikel af ham selv. Men han skrev, at Sønder Hørning Kirke blev forsynet med et sengotisk tårn, som blev et yndet tilholdssted for undvegne brevduer. Nu skal man altså vide noget om brevduer, før man kan se, at det her, det er ikke bare fup, men det er også, fup i anden potens, for der er ingen brevduer, der flyver sådan et sted hen. Så den slags har vi mange ting af i historien, man kan finde på internettet flere interessante oversigter over den slags fup-numre. Den tredje kategori, som ikke så mange er opmærksom på, det er, hvad jeg vil kalde litterære falsknerier, nemlig værker, der giver sig ud for at være faglige videnskabelige udgivelser, men som ikke eksisterer i virkeligheden. Og et af de i nyere tid berømteste eksempler, som er med på udstillingen, det er den amerikanske forfatter Michael Crichton, som I formentlig alle sammen har læst. I har formentlig læst Jurassic Park. En af hans første værker hed Eaters, ikke of the Death, som der står, men Eaters of the Dead, dødsæderne, skrevet i 1976, og der kom 11 år senere en dansk udgave. Det er et
falskneri af de helt store, fordi det fik nemlig i visse sammenhænge interessante konsekvenser. Han kombinerer to ting, som de fleste historikere, der har studeret vikingetiden, har udmærket kendskab til, nemlig en beretning af araberen Ibn Fadlan. 2 minutter. Ja. En islamisk retslærer, der blev sendt til Rusland og senere nået helt op til Danmark af kalifen af Bagdad i 922. Vi fandt tidligere i forrige århundrede den fulde beretning. Og der beskriver han, at han møder vikingerne ved Volgafloden, og han overværer der en vikingehøvdings bisættelse, dødsbrænding, og hvad der sker i den forbindelse. Det førte til, at Per Kirkeby, eller den beretning er brugt af Per Kirkeby i en dansk film, som er meget interessant, men som ikke har noget at gøre med Crichton. Men han udgiver så efter hans egen angivelse et nyfundet manuskript i Oslo Universitetsbibliotek, der for de lærte, der kan gennemskue det, der kan man se, at det er en kombination af denne beretning plus en anden, og den er fuldstændig videnskabelig. 3 ud af 4 kilder er ægte, den sidste er ikke. Hele litteraturlisten minus 1 er ægte, den sidste ikke. I den videnskabelige indledning, der lægger han også spor ud, og det har jeg ikke tid til at komme ind på, men I kan se det dernede. Og hvad sker? Jo, året efter, at den blev publiceret i 76, så dukker der et par af jeres tidligere kolleger op på Oslo Universitetsbibliotek, taget hele den lange vej over fra Amerika, og vil gerne se dette manuskript. Det vækker furore og panik på universitetsbiblioteket, for de kan ikke finde manuskriptet. Arkivsignaturen er nemlig ægte nok. Den ligger bare i forlængelse af dem, de har, og det nummer findes ikke, men det tror den, der skal ekspedere i biblioteket. Og meddelelsen går tilbage, bortkommet, ses ej på plads, som et hvert bibliotek vil gøre det. Så sker der det, at der kommer en ny med den samme spørgsmål. Og næste år, 4 år i træk, kom der studenter eller forskere og bad om at se dette manuskript, som jo altså var frit opfundet. Til sidst opdagede biblioteket, at det var et falsum, og så skrev de en meddelelse til læsesalsekspedienten, hvis nogen spørger efter et håndskrift med den og den signatur, så skal I være klar over, at det er et falsum. Men han spildte altså en masse studerende og et par forskeres ikke bare tid, men også penge med dette litterære falskneri. Og dem har vi en hel del af. Og de hører så også hjemme i alt efter, hvordan man ser på det, som mellemting mellem de mere eller mindre forbryderiske og så de morsomme i kategori 2. Men jeg kan roligt anbefale jer at læse indledningen til Crichton og se, om I kan gennemskue de spor, han lægger ud, hvad enten I er litterater, eller I historikere, eller noget helt tredje. Se, det er bare en kategorisering af nogle af de væsentligste. Vi kunne også tale om plagiat og andet, som er så meget oppe i tiden, men det vil jeg gemme til lidt senere, hvis der er spørgsmål. Tak skal du have. Jeg slog Crichton op på nettet, og han angiveligt selv var blevet totalt forvirret til sidst, og ikke næsten kunne skelne mellem, hvad der var rigtigt og forkert i hans egen kilde. Men det kan vi vende tilbage til senere. Tak skal du have. Næste oplæg, det er Jesper Døring Jørgensen, som jo er redaktør for udstillingen og tidligere chefsikringsrådgiver her på Det Kongelige Bibliotek. Og du vil blandt andet fortælle om forskerfup og hvad man kunne kalde virkningshistorie. Fordi i nogle tilfælde har forskningsfup bidraget til at legitimere politiske handlinger og virke, der ændrede historiens gang. Værsgo. Tak. Ja, det er rigtigt nok. En af de udfordringer, vi blev stillet overfor, da
vi skulle lave den her udstilling om videnskabelig bedrageri, eller videnskabelig uredelighed, som det hedder så pænt abstrakt, civiliseret, juridisk, det er, at det er et forfærdeligt abstrakt emne. Det er et emne, man beskriver meget nøje i juridiske termer, og der er meget teknik i selve fastlæggelsen af de her forskellige former for videnskabelig uredelighed, som udvalget vedrørende videnskabelig uredelighed jo skal tage sig af. Danmark var faktisk det første land i Europa, der nedsatte sådan et udvalg. Det var inspireret fra en pinlig affære i Amerika, hvor netop nogle medicinere havde tilvendt sig store forskningsmidler, og så viste det sig, at deres forskning faktisk var fup. Det var lidt a la kejserens nye klæder, hvor man vævede på vævene. Der var ikke noget på vævene, men det kan jo være svært at indrømme, at, når det er tilfældet. Og så stillede man selvfølgelig det politiske spørgsmål, så det er i virkeligheden en form for etik eller jura, der har sit udgangspunkt i en politisk sammenhæng. Jamen skal vi bevilge så store offentlige midler til forskning, hvis vi løber en eller anden risiko for, at der opstår bedrageri, eller vi ikke får det ud af vores bevillinger, som vi skal. Og på den måde opstår så disse her nævn til at afgøre spørgsmål omkring videnskabelig uredelighed. Så tænker vi på, ideen er som sagt ikke min, det er Konge Nielsens, der fik den idé til den her udstilling for nogle år siden. Vi havde en udstilling om natursyn, og der var forskellige forkerte teorier omkring forskellige naturfænomener. Det gav så stødet til, at man så kunne det være interessant at lave en udstilling, der egentlig decideret drejede sig om svindel eller fup. Men udfordringen er jo, at gestalte en udstilling er jo noget tredimensionelt. Det er noget, man skal kunne se. Det er også noget, hvor man har en begrænset antal genstande til at påvise hver eneste case eller hver eneste sag, der er i det. Og så ved jeg ikke, om I har det ligesom jeg, men nu har jeg beskæftiget mig en del med kriminalitet, og jeg gider ikke læse kriminalromaner, fordi først så er det jo vanskeligt, så sker der en eller anden begivenhed, så tilsløres den, og til sidst kommer der en afsløring, og den afsløring, den er som regel overraskende. Man ved ikke, den gerningsmand, eller hvad det nu er, der afsløres, har man ikke kunnet gennemskue før. Det er meget mekanisk, og jeg tænkte, hvis vi laver 19-20 sager, hvor vi har først et bedrag, så har vi klarlæggelsen af bedraget, og så afsløringen. Gab. Men så tænkte jeg, mange af de her sager skal kunne vises, hvor der er en virkningshistorie. Og hvad vil en virkningshistorie nu sige? Jo, Erland var inde på det før, for eksempel med det konstantinske gavebrev. Det var faktisk kilden til de stridigheder, der var imellem pavemagt og kongemagt og den verdslige magt i stort set alle vesteuropæiske lande middelalderen igennem. Det varede i Nordeuropa indtil reformationen, før kongemagten så vandt overmagten over det her. Og så tænkte jeg på det, jeg havde hørt, at så jeg må have en eller anden prototype på de her sager, og der faldt jeg så over Nietzsches værk, Der Wille zur Macht, eller Viljen til magt, som det hedder på dansk. Det værk lærte jeg i gymnasiet var et falsum. Der var ingen, der rigtig forklarede mig, hvordan det var et falsum. Men det fandt jeg så ud af. Og samtidig havde netop den sag en god dansk forbindelse, fordi den, der egentlig gjorde filosofen Friedrich Nietzsche berømt internationalt, det var faktisk vores egen ret berømte kritiker Georg Brandes. Og det gjorde han ved sine forelæsninger 1889-90 med Københavns Universitet. Han skrev om ham også, og det blev så kendt i Europa, at den her filosof, som ingen rigtig havde været opmærksom på før, i hvert fald ikke i bredere kredse, at han fandtes. Det udløste så en længere korrespondance mellem Friedrich Nietzsche og Georg Brandes, der sluttede med Nietzsches sammenbrud og sindssyge i 1889. Han led formentlig af syfilis, og den slog sig på rygmarven og på hjernen, og det var en udvikling, der havde stået på gennem nogle år. Han opholdt sig derfor i Italien, hvor klimaet var bedre, så kunne han nogenlunde opretholde sin arbejdsevne. Men i 1889 brød han sammen og skrev så forskellige
halvt vanvittige, halvt vise breve rundt til folk. Til Georg Brandes skrev han: til vennen Georg, efter du først har fundet mig, er det ikke svært at finde, eller efter du først har opdaget mig, er det ikke svært at finde mig. Kunsten er nu at blive af med mig. Den korsfæstede. Og når Nietzsche kom hjem, han blev diagnosticeret, han blev erklæret umyndig, rykket ind i sit barndomshjem hos sin mor. Men samtidig havde han jo en søster, en lille søster. Hun var gift med en stærkt antisemitisk mand. Han var så antisemitisk, så han blev fyret som gymnasialprofessor ved et tysk gymnasium der i den wilhelminske periode. Det skulle der altså noget til at blive på grund af antisemitisme på det tidspunkt. Men så fandt de to ud af at rejse sammen med nogle ligesindede, rejse til Paraguay, og der ville de oprette et Neu Germania, en arisk koloni for rene arier. Det fandt ikke så heldigt ud, fordi de sydamerikanske kvinder, som jo altså ikke var arier, var til gengæld dejlige. Og så, så var der også noget med økonomien. Så Elisabeth Förster, Nietzsches mand, Förster, besluttede sig så for at tage livet af sig. Det gjorde han, og så stod hun uden subsistensmidler, rejste hjem, og der sad jo så Nietzsche, hvidløs og syg. Og der var moren, der havde rettighederne til forfatterskabet, fordi han var jo blevet erklæret umyndig. Så det første skridt, hun gjorde, det var jo at tryne moren. Så afgav hun rettighederne til forfatterskabet, så fik Elisabeth dem. Så skrev hun til Georg Brandes, fordi det var jo om at have netværk, og han var jo egentlig den der var mest afgørende. Og jeg kan godt sige, at jeg har arbejdet mange år i vores håndskriftafdeling, og der er ikke noget mere støvet end papirer. De danner sådan set støvet af sig selv. Gud må vide, hvordan. Man siger jo ellers, at ingenting, det eneste, der kommer ingenting, det er lommeuld, men støv i papir, det er noget lineært. Okay, vi skal ikke ud i noget videnskabeligt her, det kan jeg godt mærke. Men i hvert fald, det mærkelige var, da jeg lukkede de her breve op fra Elisabeth Förster Nietzsche til Brandes, så var det som om, man stadig kunne mærke savlet på dem. De var fidele. Hun var jo egentlig antisemit, ikke? Ja. Det var jo ikke praktisk i denne sammenhæng her. Men Brandes hjalp hende, og hun fik lov til, og det første hun lavede var en stor brevudgave med brorens korrespondancer. Det skulle hun bruge Georg Brandes breve til. Det næste hun så ville, det var at lave en stor trebens biografi, fordi som hun sagde, ingen har stået min bror så nær som jeg. Se bare, sagde hun og viste 32 breve frem. Alle de breve, dem har han skrevet til mig. Det var løgn. Hun havde omadresseret breve, som han havde skrevet til forskellige kvinder, blandt andet en dame, der hed Malvina von Weissenburg. Der har hun bare strøget navnet eller brevet og skrevet brevet af, men sat Liebe Schwester øverst, kære søster. Så var den hjemme, og brevene, dem tilintetgjorde hun så. I kan se nede i udstillingen ligger der en kuvert, hvor hun skriver, at den har indeholdt brevfragmenter, som jeg har brændt på min brors indstændige ønske. Neu Germania, et eller andet årstal, 1887 eller sådan noget. Nietzsche har aldrig haft sådan et ønske. Men det blev afsløret senere. Og afsløringen var egentlig besværlig. Og jeg er ked af at trække den her historie så langt ud, men jeg bruger den lidt som prototyp på udstillingen, fordi den også giver virkning. I ved jo alle, at naziregimet jo brugte Nietzsche som en slags hoffilosof, eller som en slags ideologisk undskyldning for en meget grov opfattelse af det, der hed overmennesketeorien, som er noget helt andet i Nietzsches forstand. Og der var bogen Viljen til magt faktisk en form for kilde til den form for ideologi. Hitler besøgte også Nietzsche-arkivet, som Elisabeth fik stavlet på benene efter nogle år. Hun fik det sponsoreret og byggede en stor Villa Silberblick, lidt uden for Weimar. Så kunne hun ligesom læne sig op af kulturbyen Weimar med Goethe-Schiller-arkivet. Silberblick. Er der nogen af jer, der kan tysk? Okay. Han har sølvblikket, siger man på tysk. Det er, hvis man sådan er lidt sløret, måske lidt uoprigtig. Så det er et slangudtryk, men huset hedder sjovt nok Villa Silberblick. Tak. Men i hvert fald, sagen blev afsløret i 30'erne.
eller først i 50'erne. Og der kunne en ung forsker, der hed Karl Slechta, simpelthen, han havde arbejdet i arkivet, og han kunne simpelthen se, at de aforismer, som Viljen til magt bestod af, var klippet sammen fuldstændig tilfældige steder i Nietzsches notesbøger. Han har aldrig tænkt at lave en bog. Det eneste, der eksisterer, det er en titel i et noteshæfte fra 1880'erne, hvor der står Viljen til magt, og så er der en kapitel en gang, og så kan man i øvrigt i notesbogen let se, at han er stoppet med det. Men den forfalskning, som hun troede måske på, og som måske var selvbedrag, fordi det var det hovedværk, hun måske mente, broren burde have lavet, ja, det fik en forfærdelig virkning, fordi det legitimerede en magtpolitik. Og sådan kunne jeg blive ved, men jeg kan se, at min tid er ved at være ude. Har I lidt endnu? Ja. Okay. Et andet eksempel, vi har, det er Kensington-runestenen. Den er fra 1889, og jeg kan godt sige, at det er den ældste runesten i USA. Den er lavet af en svensk landmand, og den beskriver en drabelig historie, hvor nogle vikinger bliver slået ihjel af indianere, og den daterer sig selv til 1361, og man sendte fotografier 18 år til den berømte danske runolog Ludvig F.A. Wimmer, og Wimmer kunne lynhurtigt sige, at de runer der, det er et falsum. Men der var folk, der i USA bliver ved med at tro på, at den her er ægte, fordi det er en del af den nation building, som man gerne ville have. Altså det skulle være fint, at det var vikingerne, der var kommet før Columbus. Runerne kunne man ikke rigtig sige, man vidste ikke, hvor tallene på runestenen var fra, eller hvor runerne før i 2000, der var den pågældende Kensington-sten udstillet i Stockholm. Og der kommer der en herre, som var folkemindeforsker forbi og siger, jamen gud, det ligner jo skrædderen Edvard Larssons runealfabet, som jeg har oppe i Urmeå. De tal går igen der. Så i 2003 fandt man ud af, at det her runealfabet er noget, man udviklede måske lidt i frimuragtigt i slutningen af det 19. århundrede. Men her tjente det, kan man sige, løgnen, falskneriet, kildeforfalskningen til en form for nation building, og derfor vandt det måske en troværdighed. Uskyldigt er det ikke, men måske mere kuriøst end på anden måde, men virkning fik det. Tak. Ja. Tak skal du have. Altså, som man aner, så gemmer der sig jo altså, historier, og altså, på godt og ondt, må man sige, i den udstilling. Og noget af det, der slog mig, da jeg så den, ikke, det der virker så overbevisende i datiden, da plagiatet, fuppet, nummeret, forskningsfuppet sker, nogle år efter virker det som om, at det burde man da næsten have kunnet sige sig selv på en eller anden måde. Kan du ikke sige noget om det, Allan Colling? Fordi det er ligesom om, at altså, hvordan kan de slippe afsted med det, når det er så oplagt, at det er snyd, faktisk? Ja, det er svært at svare konkret på, men som jeg allerede har antydet, så er et af problemerne jo, at videnskaben ikke altid har filtre. Altså, i dag ved alle jo, at der er jo ikke noget tidsskrift, der ikke betjener sig af peer review. Men er peer review garanti mod falsknerier? Det har vi set inden for naturvidenskaben. Det er det ikke nødvendigvis. Man skal jo være meget sagkyndig for i visse tilfælde at kunne gennemskue det, der bliver sendt ind. Og så man kan sige, at hvis man vil forfalske, ja, så kan man også med en vis sandsynlighed gennemføre det. Jeg vil bare sige, at det er nok ikke noget, man skal prøve på, for før eller siden bliver man altså afsløret. Og så er ens karriere altså slut. Men de her faglige fupnumre, som findes i talrige varianter, de viser jo helt klart, at redaktionsfilteret ikke altid fungerer. Det skal jo gå stærkt, det koster penge, osv. osv. Der sker ikke så meget ved, når det er den slags fupnummer, men hvis det nu er i naturvidenskab, og man for eksempel forfalsker sine data, så kan det, som i visse af de medicinske sager, jo få uanede konsekvenser. Vi har med vilje ikke taget Penkowa-sagen med, fordi den ikke er afsluttet endnu. Og rektor Ralf Hemmingsen sagde til mig, hvis jeg gjorde det, jeg drillede ham, og sagde til ham, at vi laver denne udstilling glimrende. Og vi tager Penkowa med, og vi beder hende om at holde tale ved åbningen. Så sagde han, hvis du gør det, så vil jeg aldrig nogensinde trykke dig mere i hånden. Nå,
Det havde vi nu heller ikke tænkt os. Men samtidig må man jo også prøve at fuppe på den måde der. Men det er jo helt klart, at problemet er, at selv de dygtigste kan blive fuppet i den sammenhæng. Så man kan jo forsøge, men jeg vil ikke råde en til det. Og hvis det er på studieniveau, så ved I jo godt, hvad konsekvensen er. Det er øjeblikkelig bortvisning. Jeg har nu et enkelt spørgsmål til dit oplæg, og det var, altså nu siger du godt nok, at de der practical jokes, de er sådan uskyldige på en eller anden måde, ikke? Men jeg tænker, hvad så med sådan en som mig, hvis jeg læser sådan en lille biografi i de der leksika. Overhovedet, jeg har ikke en jordisk chance for at vide det. Eller det kommer ud i nogle andre sammenhænger i dag, hvor man kan sige, nogle af de der nyheder eller et eller andet, det kan nå hele verden rundt på et splitsekund. Er der noget som et uskyldigt fup, synes du? Altså, den sag med Esrum Hellerup, den nåede i hvert fald hele den danske presse rundt, fordi den kom på forsiden af Politikken, før den blev opdaget. Men der var altså tilstrækkeligt andre, der kunne se, at der var noget galt der. Så det er altså muligt. Og der er også andre sager. Et meget berømt eksempel på en anden form for fupnummer, som måske ikke er så kriminelle, men vedkommende har det i hvert fald levet af den. Det er den berømte tysk-jødiske violinist, eller østrigsk-jødiske violinist Fritz Kreisler, som jeg går ud fra, at de fleste, der kender lidt til klassisk musik, må have hørt for hans berømte violinspil før 2. verdenskrig. Han spillede en hel stribe værker, som blev kaldt tabte klassikere, og som han påstod, at han havde fundet selv i biblioteker og arkiver, herunder klostre rundt omkring i Europa. Og det var noget af det, han blev meget berømt for. Da han så fyldte 60, så sendte anmelderen The New York Times ham et telegram, hvor hun lykønskede ham med fødselsdagen, og så spurgte hun nærmest for spøg, om det var rigtigt, som der jo gik et rygte om, at han faktisk selv havde komponeret alle disse tabte klassikere. Og som hun selv skriver, hun var ved at falde ned af stolen. To my shock, he casually responded that in fact he was. Han havde selv komponeret dem alle sammen i stil med, så man ikke kunne skelne dem fra diverse komponister fra barokken og frem efter. Og altså han har jo givet masser af mennesker en musikalsk oplevelse der, men det var måske ikke lige det. Og der var altså ingen, der fandt ud af det, eller kunne bevise det, før han selv gik til bekendelse. Så vi har nok masser af den slags ting stadigvæk. Nu foregår der snyd og bedrag overalt, kan man sige, ikke? Desværre. Men hvorfor er forskerfusk og videnskabelig uredelighed specielt alvorlig i forhold til andre former for bedrageri, Jørgen? Jamen det er det jo, fordi forskerens raison d'être, det er jo at være sandhedssøger. Og forskeren er jo i virkeligheden uinteresseret i alt andet end netop det at søge sandheden. Det er det, der ligger i selve forskningens berettigelse. Det er også det, der skaber dens integritet, dens troværdighed. Og hvis man ikke kan, hvis man snyder på vægten på en i et eller andet omfang, jamen så kompromitterer man jo ikke alene sig selv, men man skaber jo også en falsk virkelighed, som andre forholder sig til. Og det kan jo, jamen altså hvis vi tager det meget enkelt, jamen så for eksempel medicinalforskning, jamen det kan jo få forfærdelige følger, hvis den medicin, vi propper os med, ikke virker, eller måske har nogle bivirkninger, der langt overtrumfer det, der var hensigten med den. Eller der kan være mange andre forhold i det. Der kan være det politiske, som der var i Nietzsche, hvor man får en moralsk begrundelse for at agere på en politisk, på en bestemt inhuman og usympatisk måde. Så jo, det er dybt alvorligt faktisk. Det er det eneste sted,
hvor man faktisk er forpligtet på hæderligheden. Det er egentlig inden for forskning, og det er så ligegyldigt, om det så er medicin, naturvidenskaberne eller humanistisk forskning. Det er det. Der er også det at sige til det, husk på, løgnen er svær at gennemskue uden videre. Det ser naivt ud bagefter, som du siger, men selve konstruktionen af den er jo indviklet, fordi det er jo en imitation af en form for ægte forskning. Og det er derfor, det er svært og dyrt at trævle det op. Ja, og især det sidste, du kommer ind på, fordi hver gang, at der er ligesom et meget alvorligt tilfælde af forskningsfup eller svindel, så bliver der jo iværksat sådan nogle redelighedskommissioner, og der er en sag i Holland i øjeblikket om en hollandsk socialpsykolog, som i sidste 20 år har fabrikeret stort set alle de resultater, som han har fået meget store overskrifter på og mange store bevillinger på. Og der er 2 eller 3 komitéer, der er i gang med at granske hans ting. Det er vel også noget, I kender til her. For eksempel denne her film, som vi vil se senere. At det kræver et kæmpe stort stykke arbejde og store ressourcer. Ja. Jamen, det har altid forekommet. Men tidligere vagte det ikke de samme overskrifter, fordi der har også været en interesse fra videnskabelige institutioners side i at dyste det ned. Så disse folk, de bliver ofte fyret og lempet ud af bagdøren. Det er faktisk først inden for de sidste 25-30 år, at jeg synes, at der har været rigtig fokus på disse her sager. Også fordi det har jo givet genlyd, at selv filtre, som man har i de store videnskabelige tidsskrifter som Science and Nature, er til ikke har fungeret, hvilket jo altså også siger noget om, hvor svært det ofte er at afgøre og finde ud af disse her ting. Så grundlæggende må enhver peer reviewer i virkeligheden efter sådanne sager sidde tilbage med en dårlig smag i munden. Har jeg nu opdaget, om det er fup? Ja. Men altså, hvad kan man egentlig gøre? Altså, hvis man nu tænker på inden for de naturvidenskabelige fag, at de bliver mere og mere specialiseret, hvem kan overskue det? Altså, du appellerer til folks moral på en måde. Du appellerer til de studerende og siger, crime doesn't pay. Ja, jamen altså, jeg tror, det er det eneste, der virker i den sammenhæng her, fordi man kan altså ikke, åbenbart ikke, sikre sig mod brodne kar, heller på dette område, ligesom på så mange andre af livets områder. Der er ikke andet at sige til det, end at det vil forekomme. Og det er jo sjovt for offentligheden, men det er absolut ikke sjovt for hverken det tidsskrift, det fagmiljø, eller de personer, der er hoppet på faldsummet. Og så her ser jeg helt bort fra forbryderen. Er det et spørgsmål om, at redaktører af tidsskrifter og kollegaer heller ikke er kritiske? Vil det være nok at opelske en kritisk sans og sige, at man skal altid læse alting med et kæmpe spørgsmålstegn og med fokus på, at der kunne være noget lunken her? Jeg tør ikke sige noget om det, men ofte har vi jo set, at eller i hvert fald af og til har man jo set, at det især er meget store, helt banebrydende, eller ofte banebrydende resultater, som viser sig at være fupnumre, hvor nogen er gået over stregen for det sandsynlige. Det er i hvert fald det er der nogle eksempler på inden for naturvidenskab. Og så må man jo sige, at forbryderne har jo været så dum, at han er gået for langt i den sammenhæng. Men jeg giver dig ret i, hvis der ligger det i spørgsmålet, at der ligger givetvis adskillige fascinerier til afsløring derude i forskellige tidsskrifter, eller mange tidsskrifter verden over. Et af de nyere eksempler inden for naturvidenskab er jo den her naturvidenskab er den berygtede koreanske forsker, som også får skaffet sig stadig større midler, fuskede med klonresultater, indtil han blev afsløret for nogle år siden. En kæmpe skandale i Korea.
Men altså, kan der også være noget i, hvordan forskningsmiljøerne er, tænker jeg, ikke? For den her sag, jeg refererede til før med socialpsykologen, det viser sig, da man begyndte at travle historien op, at den her forsker, han havde det med at etablere nogle meget intense 1-til-1 forhold med sine Ph.D.-studerende. Og skabe sådan en aura af tillid mellem ham og den studerende. Og sådan så, at de oplagte spørgsmål, som hvorfor kan det være, at jeg ikke kan komme med på denne her, til denne her skole, hvor der foregår det her forsøg, det blev så forklaret med et eller andet, ikke? Og det endte med, at det var 2 Ph.D.-studerende, der satte deres egen karriere på spil for at sige, at der er et eller andet galt her. Så er der noget institutionelt, man kan gøre? Det ligner jo elementer i Penkowa-sagen, sådan som jeg har forstået den. Uden at jeg skal gøre mig klog på det, for det er uden for mit fagområde. Men der er der nok ingen tvivl om, at inden for de videnskaber, hvor i der er store penge, visse naturvidenskaber og medicin osv., der er selve konkurrencepresset givetvis en faktor, som kan få folk til at gå over stregen. Det er der flere, der har peget på. Ja. Jesper, da vi skulle snakke om aften her, der snakkede vi noget om mediernes rolle i hele denne, i forskningsfup, hvor man kan jo sige, som man også ser det i dag, ikke, at aviser og tv og radio og så videre, de kan godt lide sådan nogle spektakulære resultater, som taler ned også til en eller anden sådan tilsyneladende folke, enten noget, der går fuldstændig på tværs, eller bekræfter eksisterende forestillinger. Hvad synes du, hvad spiller medierne for en rolle? Jamen, medierne, de gør det i virkeligheden ligesom når Se og Hør siger, at vi kommer til brylluppet, men vi kommer også til skilsmissen. Så det er, når medierne kan jo godt lide, den forenklede, det der kan gøres hurtigt, fordi der er jo hastighed i medierne, og det krav til hastighed i medierne, det er jo ikke blevet mindre, nu hvor du har elektronisk kommunikation alle vejen. Det vil sige, at selv en eller anden kompliceret videnskabelig sammenhæng, jamen jo mere sensationspræget den er, jo nemmere er den at kommunikere ud. Og det bliver den naturligvis. Men omvendt vil jeg også sige, at det er jo påfaldende, at det er netop, som Erland var lidt inde på før, at institutionerne før i tiden fortav den slags ting. Det var ikke noget, man gik i offentligheden med. Man lukkede forskeren ud af bagdøren, og vedkommende kom så inden for miljøet i en bad standing og var så færdig i virkeligheden. Men i det øjeblik, medierne er inde, jamen, så sker det både sensationen og afsløringen af den jo i fuld offentlighed. Og det har jo været karakteristisk med nogle af de her sager, at det faktisk har været journalister, der netop har sat gang i afsløringen af forskellige sager. Og det kan de jo sjovt nok gøre på en ret bizarre måde i virkeligheden. Fordi man kan jo bruge det begrebet en whistleblower. En journalist røber jo ikke sine kilder. Det er jo hovedkernen i den faglige etik, som medierne har. Og hvis I så sammenligner med forskeren, jamen han bestiller ikke andet end røb sine kilder. Så man kan sige, at det er med ondt, man fordriver ondt. Og det er klart også i øjeblikket, eller i mange år, i de sidste 30 år, har forskningen jo skulle redegøre over for offentligheden om sin eksistensberettigelse, fordi det er offentlige midler. Jamen så ligger der også derigennem en form for et krav om offentlig redelighed, og det er jo også det, der ligger i, at man så nedsætter de her forskellige udvalg og nævn til afgørelse af videnskabelig uredelighed. Jeg tror ikke, det er, fordi moralen er blevet dårligere eller bedre. Den er sådan sikkert altid har været. Men på en måde er det her jo et udtryk for en højere grad af gennemsigtighed. Ja. Altså, der er vel også det spørgsmål, at jo den måde, de krav, der er til universiteterne i dag, netop om at formidle deres forskning til en bredere offentlighed, og at der bliver en eller anden sammenhæng mellem at trække overskrifter og trække penge hjem. Ja. Det er vel lidt den onde cirkel i det, ikke? Det er en del af det, altså at man har den der form for, jeg plejer at kalde det erhvervsliggørelse af forskningen.
Så det er også lidt af kampen om de knappe ressourcer, og sådan noget, der kan lede til, at man bliver fristet til den slags forfalskninger. Man konkurrerer jo som regel på den laveste fællesnævner, ikke? Ja. Den billigste. Jeg kunne da være interesseret i, hvad foregår, altså hvad foregår der for eksempel? Jeg kender jo ikke så meget til universitetsverdenen i dag, men altså er det fag på universitetet? Altså er det noget, man diskuterer? Er det noget, man drøfter, hvor det er, at man skal være ordentlig og redelig og rettidig omhu og moralsk ansvarlig? Ja, i hvert fald i visse fag. Jeg kender det i hvert fald fra mit eget historiestudie, som jo især gør sig af at træne de studerende i kildekritik. Men jeg vil godt sige, at afsløring af den slags kildekritikken er ikke nok. Kritikken må have noget at basere sig på, og det er altså kontant kompetence, kontant viden. For det er ikke altid, at logikken virker, hvis den for eksempel kommer i karambolage med kronologien. Der står kronologien over logikken. Men vi har fra bibliotekernes side i de senere år taget den udfordring op, som også er kommet frem gennem pressen, som man heller ikke hørte om tidligere, kun rygtevis, at plagiat faktisk er blevet, om ikke et udbredt fænomen, så dog i hvert fald et større fænomen, end det muligvis har været tidligere. Det er i hvert fald blevet afsløret. Og vi har lavet fra bibliotekernes side et særligt program, hvor man kan gå ind og teste sig og tjekke, om man nu i sine opgaver og lignende lever op til de krav, som man må stille. I kan finde det på hjemmesiden, den hedder Stop Plagiat Nu. Plagiat er det dummeste, man kan foretage sig. Men ofte, fordi i virkeligheden er det en form for forfalskninger, men ofte så skyldes det simpelthen uvidenhed til, hvordan man arbejder videnskabeligt. Og det er jo altså et af formålene med studierne, at man skal lære det, i hvert fald hvis man tager hovedfag i det pågældende fag. Så vi forsøger, som det hedder på nudansk, at adressere det der problem og hjælpe studerende i den sammenhæng. For som jeg ikke kan blive gentaget nok, det er altså dumt at gøre sådan noget. Så må man hellere spørge sig for at få nogen til at hjælpe. Man kan altid udnytte andres arbejde, man skal bare gøre det redeligt. Det vil sige, at man skal trække det ud af sammenhængen på en relevant og fornuftig og repræsentativ måde, og man skal huske at citere og huske at angive kilder så videre, for nu at tage nogle af de mest generelle og vigtigste regler i den sammenhæng der. Altså når der først har været de her former for, altså nu snakker vi om, at medierne de sådan også bidrager til, at der kommer mere gennemsigtighed, men har I nogle eksempler på, hvor man faktisk man ikke har kunnet rette tilliden op til et fag, eller tilliden op til nogle resultater? Altså, nu vil jeg nødig kommentere Penkowa-sagen, som har været angrebet på mange forskellige måder, og hvor man jo ofte retter bager for smed, også i den proces der, så vidt jeg kan bedømme. Jeg har læst hele rapporten og kender også til sagen lidt indefra. Men det er jo helt klart, at sådan som pressen har udlagt den, så står Københavns Universitet med et troværdighedsproblem. Det gør Aarhus Universitet i øvrigt også for et par andre sager. Så det ene universitet har nok ikke noget at lade det andet høre. I øvrigt har Syddansk Universitet jo også fået en forskerfusk-sag, som vi ikke har med på udstillingen her for ikke så længe siden. Og det er helt klart, at problemet igen er det samme som i samfundet. Hvad gør man? Man sætter kontrolmekanismer op. Altså når det er bevist, eller når de her ting dukker op, så er det jo klart, at tillid er godt, tillid er god, men kontrol er bedre. Det er sådan, man reagerer. Og det er både dyrt og et stort apparat. Grundlæggende så gælder det efter min mening om fra første semester indpået hos fremtidige forskere, som starter som studerende, at her gælder det altså om at udvise den højeste grad af etik.
fordi det har skæbnesvangre konsekvenser, hvis det opdages. Ja, jeg tænker, om vi skulle gå over til at se filmen. Ja. Og så vil jeg sige, at efter filmen er der åben for spørgsmål fra salen, så I må meget gerne allerede nu tænke på, hvad I godt kunne stille af spørgsmål til Allan Kolding Nielsen og Jesper Dyring, og hvis I har i øvrigt nogle bemærkninger. Og det jeg vil sige, det er, at den her film, jeg så den i forbindelse med udstillingen, det er den hedder Hvem skrev Nueva Crónica? Og det var et dokument, jeg har aldrig hørt om det hele mit liv, så på den måde er det også, det er virkelig en øjenåbner. Jeg kendte altså intet til det, og det er en beretning om livet i Peru efter Spaniernes erobring, fortalt fra en Inka-indianers side. Så kom der en sag, og her skal man så holde tungen lige i munden, fordi det handler om, hvordan man her på biblioteket viste, at et dokument, der skulle vise, at et ægte dokument i Det Kongelige Biblioteks besiddelse var, at det var en forfalskning, selv var en forfalskning. Så man skal sådan virkelig holde hovedet klart der. Du vil sige noget? Ja, måske skulle jeg introducere det på følgende måde. I 1660'erne havde Frederik den 3. en gesandt i Spanien for om muligt at få Spanien på sin side som allieret mod svenskerne. Denne gesandt hed Grev Lærke. Han kommer formentlig hjem med dette håndskrift. Men håndskriftet bliver nærmest placeret forkert, og derfor er man ikke klar over, om man har det stort set. Før i 1908, da Danmark er vært ved en international videnskabelig amerikanistkongres, længe før fagene udkrystalliserer sig på dette område. Der bliver det fundet, og der bliver det berømt, og så bliver det udgivet med forskellige teknikker gennem de følgende 100 år, frem til i dag, hvor I har en pragtfuld udgave af det på nettet. Se, dette er et indlæg, en kilde til en stor strid i Sydamerikas og Sydeuropas, især Spaniens historie. Og derfor er der nogen, der har interesse i måske at vise, at det er et falsum. I 1994, og det fremgår nemlig ikke af filmen, der dukker nogle kilder op, som påstås at være af den samme ophavsmand, denne Inka-ætling. Vi kalder den Inka-krøniken, fordi den indeholder også en af de vigtigste kilder til inkaernes historie, men derudover er den specielt ved, at det meste handler om perioden efter Inka-rigets sammenbrud i 1532. Men der dukker nogle kilder op og skal på udstilling på National Gallery of Arts i Washington. National Gallery of Art fatter mistanke til, at det her, det er vist noget, de skal tage på med forsigtighed. Så de indkalder den største ekspert på området, som på det tidspunkt var professor ved Chicago Universitet. I dag har et af topprofessoraterne ved Yale University, og beder hende om at se på det. Hun kan klart dokumentere, at noget af det der er et falskneri, så bliver det trukket tilbage. Og så skal jeg sige en sætning til. I de følgende år blev denne forsker gang på gang udsat for telefonterror med trusler på livet. Okay. Nu har vi afsløret det hele, og vi udgiver det næste år. Jeg glæder mig. Som jeg sagde, det gør jeg simpelthen. Jeg glæder mig. Ja. Altså noget af det, når jeg ser den, ikke, det tænker jeg, hvordan kan de italienske forskere komme så langt i deres påstand, når ingen har haft adgang til de faktiske, fysiske dokumenter, som de bruger til at påstå, at Det Kongelige Biblioteks dokument er et falsum. Ja, det kan de jo også kun i Italien. De kan jo knap nok komme det uden for Italien af samme grund. Men de har åbenbart overbevist visse videnskabelige redaktører og nogle journalister om, at de har ret. Kun i Italien. Det er kun i Italien, at man mener det her? Ja, de har forsøgt, som jeg sagde, og det hele kom faktisk frem eller begyndte at komme frem i 94, da det kom til USA. Lagde I øvrigt for en helt anden ting, lagde mærke til,
at på en af tegningerne, der står der sådan en spanier med hat på, og er ved med en stor kniv og ved at skære halsen over på en indianer. Mm. Kan I huske det billede? Det er Guaman Pomas illustration af mordet, henrettelsen af den sidste inka, Tupac Amaru. Ja. Siger det navn jeg nåede? Ja. Ja. I 70'erne fandtes der i Peru en oprørs en guerillabevægelse, som hed Tupamaros. De var opkaldt efter ham, som spanierne henrettede der i 1572. Den lysende sti hed den, og det var en af de frygtelige oprørsbevægelser dengang. Så historien hænger sammen, men der har jeg altså illustrationen af mordet på den sidste inka. Noget andet, som efter jeg havde set filmen, jeg måtte spørge mig selv om, det var, hvad er deres motiv? Er der nogen, der ved, hvad deres motiv er? Altså det bliver antydet, at man gerne vil fortælle en anden historie om kolonitiden. Nogle andre, der var ansvarlige for at vise noget, men er man nogensinde kommet nærmere et motiv? Jamen det er jo svært at vide, men man kan jo forestille sig forskellige ting, fordi historien, altså hvis vi skal tale om motivet, så er det jo noget af det mere gådefulde i det, fordi vi har på den ene side et fund af nogle dokumenter i Neapel eller Napoli, og denne Mincinelli der, hun var jo en forfatter, der også sværmede noget for det okkulte og det mystiske, og så der kan have ligget en oprindelig trang til at skabe en sensation ved at læne sig op af et i forvejen berømt håndskrift, som findes her, ved at påstå, at det er uægte, og så kommer der en vældig fin konspirationsteori, hvor vi må så forlænge livet på den falske ophavsmand til det. Men problemet er så, måske skulle historien være endt der. Måske skulle den blot have løftet noget så banalt som et salg af Mincinellis egne bøger og egne produkter. Men i det øjeblik, for eksempel den norditalienske professor kommer ind i sagen også, så fanger bordet på en eller anden måde. Det er jo igen som at starte et vandfald. Man kan ikke få det til at holde op. Hvis sagen kan have fået sin egen dynamik. Hvis nu denne professor, der starter med at erklære Napoli-dokumenterne for ægte, pludselig må indrømme, at det er de ikke, så er hun jo død forskningsmæssigt. Måske er hun, det er jo måske ligefrem også en kriminalsag, det kan man ikke vide, men det kunne det let udvikle sig til. Så på en eller anden måde, så tror jeg, eller det kunne man forestille sig, fordi jeg vil sige på forhånd, jeg har haft mange forskellige motivgranskninger i forbindelse med bibliotekstyveri og sådan noget. Lad mig sige med det samme, der har aldrig været nogen af mine teorier, der passede. Så den her passer måske heller ikke, det ved jeg ikke. Men man kunne, det er i hvert fald en sandsynlighed, at bordet har fanget, og så er de nødt til at blive ved. For at undgå afsløring, jamen så er der jo også kun den ene mulighed, at afholde offentligheden fra at få indblik i dokumenterne. For i det øjeblik, man får det, så vil man jo kunne få mulighed for at undersøge dem. Man vil jo dels kunne undersøge det, der står i dem, filologisk. Det kan man jo gøre allerede nu, da de er udgivet. Men man vil jo også kunne variere forsøgsbetingelserne på den måde, at man vil kunne undersøge dokumenternes fysiske tilstand. Hvad er det for noget papir, de er skrevet på, for eksempel? Det blæk, de er skrevet med. Hvis I kommer herind på torsdag, og det skal I, så skal I se filmen Stonk, der handler om de såkaldte falske Hitler-dagbøger. Og historien minder lidt om afsløringen af dem, fordi de blev afsløret på to måder. De blev dels afsløret ved, at den dagbog, der så skulle have været ført af Hitler, jamen der kunne man påvise, at de begivenheder, han skildrede, de svarede ikke til de originale dokumenter, som de samme sager eller affærer havde aflejret i arkiverne. For eksempel, der var denne hollænder, som man påstod havde sat ild til Rigsdagen, og der skriver Hitler så i sin falske dagbog den 9. i anden, at nu har vi dømt ham til døden, og nu er han henrettet. Problemet er bare, at det skete allerede den 7. februar.
For det står der i de almindelige retsdokumenter, men de blev først frigivet til avisen, partiavisen Völkischer Beobachter den 9. Og det var den forfalskning, man skrev af efter. Lige så vel som I nu ser kontrakttegningen der jo altså matcher faksimile-udgaven fra 1936. Altså sådan nogle fejl er nemme. Det er de indre kriterier. Men de ydre, hvor man også kunne finde ud af, at blækket i Hitler-dagbøgerne var altså under 10 år gammelt, noget af det. Og det var jo egentlig mærkeligt på en indførsel, der påstod, at den var fra 1934. Føreren var forud for sin tid, kan forklaringen være. Ikke? Men i det øjeblik, man for eksempel får en mulighed af konservatorer, biblioteksfolk, arkivfolk, får mulighed for at se på de her dokumenter, jamen så vil sagen måske løse sig på en enklere måde. Så derfor må det være vitalt for dem, netop ikke at give adgang til dem, og netop påstå det, at de ligger her. Jeg ved ikke, hvilke argumenter man bruger for at forhindre offentligheden i at få adgang til dem. Formentlig, at man måske vil skade dokumenterne, eller man vil skade ejeren af dem. Det kan jeg ikke sige, men det er selvfølgelig hendes ret. Det er jo privat ejendom. Var I nogensinde afgørende i tvivl om ægtheden af Nueva? Det må du svare på, Allan, det ved jeg ikke. Det mener jeg ikke. Jeg har ikke sat navn på den amerikanske forsker, men det er faktisk den første, som virkelig analyserede håndskriftet i en afhandling i Det Kongelige Biblioteks videnskabelige årbog Fund og Forskning i 1977, hvor hun var på som ung Ph.D.-studerende på studieophold her, og hun har siden fortsat sine studier og været med til også en af dem, der har fundet nogle af de efterhånden talrige dokumenter, vi har fra Gurman Pohmans tid og om Gurman Pohma. Jeg tror, der er en anden forklaring, og det er, at så vidt jeg har forstået, så stammer disse forfalskninger fra Napoli fra et fupmagerværksted. Fabrikation. Et fupmagerværksted. Okay. Fabrikation af falske kilder. Det er altså ud fra et økonomisk synspunkt. Der er et kæmpe marked for både stjålne ting og forfalskede ting overalt i verden. Vi behøver bare at pege på den seneste sag her i Danmark, nemlig teorierne fra Rigsarkivet og Landsarkivet. Det er et felt, hvor der også laves talrige falsknerier på. Og de går altså til høj pris i private samlerkredse og den slags. Så må ikke der også er et økonomisk aspekt i det her. Men så er det jo altså, at bordet fanger, som Jesper var inde på, og så bliver det et problem.